Jeg kan huske folk sagde jeg var gal på den, og læser ind i en lejlighed for en narsko gal i til at lægge bunden. Nu til dags er der andre ting jeg skal nå, så her 20 måder jack på. Nu det er jo ikke lige frem nogen sport, der løber rundt ind i byen og jacket dagen kort. Du skal hugge op med 2 stodder, en der sælger klunser, en der laver æder. Og kun brug kortet et af de 2 steder, og give den på overtrækket for fuldhed. Hug op med stodder nummer 2 og sælg det til politiet. Men fuck små beløber og skillinger, for så er det sgu lettest at jacke kællinger. Du kunne liste op af en sled, sætte dig ind på bagsædet og holde hovedet fast med et håndklæde. Og hvis du kan nøjes med at være en fattig mand, kan du altid gå på bistand. Hey ho, her 20 måder jack på. Fingrene fra jeg kunne gå, og stoler aldrig på en sol. Din ho, så tag og sig mig, hvorfor fanden kan I lide mig? Kunne det være fordi jeg aldrig giver en skid for noget, eller ikke dig bias? For jeg er typen der napper din pung på en morgenbar, mumler hissig datter på galisk. Og gå hvem du så ikke fucker af med en bit af min, og bare synes jeg er et dumt svin. Eller hook op med en riso og tag med hende hjem og snup en 6 noller, når du så engang går igen. Lav en aftale om at hooke op næste dag, så kan du lave mødested så langt væk du vil have. Glem aftalen og rydde hendes lejlighed, ring til Sone et par dage senere. Jeg kom sgu lidt til hende sted. Du kunne også lave et ordinært knæk, men det kunne blive noget lort, hvis ejeren nu ikke var væk. Bare brug din opfindsomhed og vær lidt mere fingernem næste gang du ligger folk ned. Hey, hvad er det, du har i din lommer der? Skal jeg ikke lige have det med, eller hvad? Hey ho, her 20 måder jack på. Fingrene fra jeg kunne gå, og stoler aldrig på en sol. Din ho, så tag og sig mig, hvorfor fanden kan I lide mig? Kunne det være fordi jeg aldrig giver en skid for noget, eller ikke dig bias? Ja, man kan altid nakke tasker, eller styrt stiv rundt i skuer for at nakke flasker. Eller bare bruge skimasker, hvis du selv synes du er her for at have en aftale med en souschef. Eller hvis du har nosser nok, kan du basere din magt på elementet af chok. Og hvis du slet ikke giver en fuck på noget, kunne du gøre det på din egen blog uden noget om hovedet. Og så kunne du måske begynde på en portvar, men det kommer af på de forbindelser du har. Og hvis du er heldig, kan du om et år eller 2 være en rig mand med en loyal so. Mig selv, jeg stoler ikke på en skid, medmindre man har gjort sig fortjent til tillid. Indtil da er I ikke andet end problemer i fordøjelsen, men hey, hvis alting er cool, så god fornøjelse. Hey ho,